vagina time. Suttes. Hvem skal suttes? Who wants that? Going once. Going twice. Shoot ham. Asian man! Suck. Det første 98%. Sexy. Fuck off, dude. I like Oh, shit. der er et eller andet der. Oh, Der er lige shit. dit forsvar. That's racist. Nej, tag mig! That's racist. Jeg er sort. Nick, you're Ikke tag mig, mad ikke tag mig. Take the yellow Ja, one. Take the yellow one. Teknisk set er jeg 3% sort i numsålet. Ja, 3%. det er også en til at tørre mig. Nå. No. Shit. Hookboy. Og så... Du skal interviews. Og Du hjælp skal mig. interviewe andre. Jeg interviewer. Hvis I er klar interview... Hey, son of a bitch. Ja, Nicholas. Disonik. Nicholas, hvis du lige... Okay, han Why gav you mig only shoot black people, bitch? Det er politiet! Det er ikke politiet, det er Vlado. få ham væk fra mig. det der. Han Jeg sidder dør, og skåler drenge. jo. Kram mig. Jeg dør. Kram mig. Krammer. Why you so Jeg dør. boy? Jeg... Fuck, I'm right in the pussy. Tilbage. Nej. Er der en, der er død? Hvem har kameraet? Det er jeg. Dix. Hvad sker der? Eksploderer alt muligt. What the fuck?